bevise, at hvis en vektorfunktion, som vi har her, er differentiel, hvor både x-mærke er t og y-mærke er t er kontinuerligt, så kan vi beregne længden af kurvelængden fra t0 til t1 ved hjælp af den her formel. Vi starter med at definere L af t som længden af kurvelængden fra et startpunkt, altså t0, til et slutpunkt, altså t1, som man også kan se over på vores tegning her. Nu vil vi gerne vise, at L mærke af t er lige med kvadratroden af x mærke af t i anden plus y mærke af t i anden. Fordi hvis vi kan det, så er L, altså hele vores kurvelængde, lige med L mærke af, t1 minus L af t1 minus L af t0. Og det er fordi, at til t1 er hele vores kurvelængde, og hvis man trækker t0 fra, så sker der ikke noget, fordi at hvis vi går fra t0 til t0, så kommer vi 0 hen. Og det her, det vil være det samme som, integralet af L mærke, fordi at når man skal integrere et bestemt integral, så skal man finde stamfunktionen, og stamfunktionen til L mærke, det må være L. Så vi kan lave vores integraltegn her, og vores nedre grænse som er t0, og vores øvre grænse som er t1. Og så kan vi se her, at der står L mærke af t her, men det gør der også heroppe, hvor der er så stort lighedstegn med det her, hvilket vil sige, at vi kan sætte det her L på L mærke af t's plads. Så vi laver lige sådan her. Og så skriver vi igen kvadratroden af x mærke af t i anden plus y mærke af t i anden. Og som vi så kan se her i vores formel, så er det netop lige med, længden af vores vektor integreret. Så det kan vi skrive ind. Jeg mangler også lige at skrive dt her på de andre. Hvis vi så kan vise, at L mærke er differentiel, og at den afledte funktion er givet ved lige præcis den her funktion, så er beviset lavet. Og derfor vil vi nu kigge på den her differens, som jeg har skrevet op, hvor vi kan se, at den går i plus h, hvilket vil sige, at vi kommer til at skulle dividere med h på et tidspunkt. Og det vil så resultere i nogle sekanthældninger. Og hvis at det har grænseværdier, så vil det sige, at L er differentiel. Herover kan vi så se x, har vi skrevet den her op i vores koordinatsystem, sat ind, som vi kan se, hvor at x er t0 her, og x er t0 plus h, og y er t0, og y er t0 plus h. Og det her trukket fra hinanden vil så derfor ligne hypotenusen på en retvinklet trekant. Og derfor kan vi bruge Pythagoras, fordi at vi ved, at længden af den ene katete i anden plus den anden katete i anden er lige med hypotenusen i anden. Derfor kan vi nu skrive op ved hjælp af Pythagoras, så vi ved, at den her er det samme som hypotenusen. Og det er sådan cirka.
Så den med vores x-værdier her svarer altså til den ene kategorie, og den med y svarer til den anden kategorie. Nu vil jeg gerne dividere med h i anden over det hele, så vi kan få de her i anden parenteser. Og nu lader vi så h gå mod 0. Og vi ved, at både y er differentiabel og x er differentiabel. Og sekanthændningen for x, det må så være x mærke af t0. I anden her. Og sekanthændningen for y må så være y mærke af t0 i anden. Og det vil så sige, at L også er differentiabel, og sekanthændningen til L vil så være L mærke af t0 i anden. Nu vil vi så gerne slippe af med det der i anden, så vi tager kvadratroden på begge sider. Sådan her. Og normalt så skal man lige tage højde for noget med plus minus, når man tager kvadratroden på begge sider, men det behøver vi ikke her, fordi at vi kan antage, at L-mærke er positivt, fordi at vores længdekurve er